Hej folkens, og velkommen til Picture Paradon. Jeg er jeres vært Niels, og jeg vil i kommende afsnit anmelde film for jer, som jeg ser dem løbende. Således ser introduktionen ud til min YouTube-kanal, som har et års jubilæum i dag. Der er heldigvis løbet lidt vand under broen i løbet af det sidste års tid. Hej folkens, og velkommen til Picture Paradon. Jeg er jeres vært Niels, og dette er et selvsmagende og selvcentreret tilbageblik på mit første år som filmanmelder. Da jeg for et år siden stiftede denne YouTube-kanal, så var det med ønsket om en måde at kanalisere min store kærlighed til film på. Og jeg valgte videoanmeldelser, fordi jeg de foregående måneder havde fået øjnene op for amerikanske anmeldere, såsom Chris Stockman og Jeremy Johns og Doc Walker, måske bedre kendt som The Nostalgia Critic. Jeg blev bidt af deres anmeldelser på YouTube og tænkte dernæst, det kan jeg da også gøre, hvilket medførte opstarten af Picture Paradon. Mine første videoer var bogstaveligt talt de første gange, jeg nogensinde filmede og redigerede noget som helst, hvilket sagtens kan ses. Heldigvis så er jeg blevet langt bedre både rent teknisk og som filmanmelder i løbet af det sidste år, men der er naturligvis stadigvæk masser af plads til forbedringer. Jeg havde i starten vitterligt ingen idé om, hvorvidt der ville være seere til danske filmanmeldelser på YouTube, men efter et år nu at have 92 abonnenter på YouTube, 297 likes på min Facebook-side og over 5.000 afspilninger af mine 68 videoer, hvor de 61 af dem er anmeldelser, så er det gået langt over forventning. Tusind tak, folkens, fordi I ser med. Jeg vil ønske, at jeg kunne takke hver en af jer individuelt, men jeg ser desværre kun de af jer, som liker og eller kommenterer på mine opslag. Resten er bare anonyme antal afspilninger på mine YouTube-videoer. Jeg vil endnu en gang anmode om, at I, hvis I synes særlig godt om en anmeldelse, så trykker synes godt om, eller kommenterer, eller i bedste fald deler den. Både så jeg kan se, hvem der ser med, men også fordi, at mine anmeldelser på den måde ses af langt, langt flere mennesker, for eksempel på Facebook. Jeg kan se, at bare en enkelt deling af en anmeldelse gør, at den bliver set af over dobbelt så mange mennesker, som hvis den ikke bliver delt. Og det betyder rigtig, rigtig meget, at spredningen for mine anmeldelser og at spredningen for kendskabet til Picture Paradon, og jeg vil naturligvis gerne nå ud til så mange potentielle seere som muligt. For det er vitterligt jer og jeres interaktion, der gør det hele værd og som gør det sjovt at lave de her anmeldelser. Af hjertet tak for det første år, og jeg håber så inderligt, at I har lyst til at se med fremover. I morgen smider jeg anmeldelse nummer 62 op, og fordi den markerer et året for min første anmeldelse, så har jeg tænkt mig at tage fat i en ganske særlig film. Lad mig tjekke appen for folk, der på utilfredsstillende vis har lidt for lidt hyldeplads til at have deres DVD'er stående i koppers, og i stedet for må sætte dem i mapper. Den skal jeg også anmelde på et tidspunkt. Den skal jeg også snart have anmeldt. Nej, ikke endnu. Heller ikke endnu. Men den kommer også. Der er det jo Argento, der kommer jeg til. Og den skal jeg også have set. Tiden er inde. Og jeg valgte videoen med, så... Den tager vi igen, ikke?